smoke, før vi kaster os ud på morfå, når livet det trækker. Sangen Alt hvad de øjne ser, det er, faktisk en af de ældste sange sammen med Gadedreng, som jeg lavede. Jeg kan huske, jeg skrev den på mandolin. Og jeg skrev den efter, at jeg havde været lidt igennem sådan lidt en svær periode, hvor jeg synes, der var rigtig mange ting, der lidt var gået ikke min vej. Så det var sådan lidt, det er sådan lidt sådan en sang til mig selv, sådan om at op med hovedet, min ven. Og at man nok skal klare sig, og at der stadigvæk er masser af håb og tro på de gode liv tilbage. Ja, øjne siger, alt hvad de siger. Ja, øjne siger. Altså, det stod faktisk i lang tid mellem, at albumet enten skulle hedde Gadedreng eller Alt hvad de øjne siger. Men vi valgte ligesom at gå med Gadedreng, fordi det var ligesom the original idea. Alt igen opstå, når folk de forsvinder. Dagen vi dør, alt hvad der sker, alt hvad de øjne siger, de rammer så tungt igen og igen, men vi finder tilbage en gang i ven. Altså, det er i hvert fald et af de numre, hvor man kan, der nok har ændret sig mest, for den måde jeg skrev det på, hvor det var sådan en lille, hvad hedder det? Banjo-ballade, skulle jeg sige. Mandolin-ting til, at det blev til et stort, nærmest en funk-rock-nummer, men det er sådan to meget vidt forskellige ting, og jeg synes egentlig, at nummeret er landet rigtig godt, og jeg tror faktisk, det er mit yndlingsnummer på pladen. Til dagen vi dør, alt hvad der sker, alt hvad de øjne ser, det rammer så tungt igen og igen, men vi finder tilbage.